Altså sådan en opgave, altså jeg synes, det var svært, men samtidig var det jo så pludselig noget, man kan sige, jeg har, der interesseret mig hele livet. Altså sådan set, at det der med, hvad vi er op imod her i verden, ikke? Altså hvad laver et samfund? Og det er jo selvfølgelig loven, der i virkeligheden skaber samfundet, ikke? Som det skal se ud. Og det er jo forskelligt fra land til land, hvordan vi er opdraget, og hvad vi har af love, og hvad der retter os ind. Ikke? Vi er jo op imod kaos, vi er op imod vold, vi er op imod altså alt, hvad du kender af det tyveri selvfølgelig. Vi er også op imod os selv, vi er også op imod vores eget system i virkeligheden. Ikke? Men der er dumheden, der er hundeslagsmål, der er hvor vi er op imod det totalitære nede til sidst. Ikke? Det er jo, kan jo lige så godt være politibetjente, som det kunne være SS'er, eller det kunne være hvad som helst, ikke? Og sådan er det hele vejen. Der er total kaos i den første, ikke? Men det er alle de der ting, vi er op imod, ikke? Og man kan sige, at jo mere man lærer mennesket at kende og deres egenskaber, og vi er nødt til at acceptere, jo sværere er det at dømme. Og derfor har jeg også lavet en justitio, eller hvad man kalder det, ikke? Der er lidt i tvivl, som det er jo noget, vi arbejder med. Loven ændrer sig jo også. Loven så jo anderledes ud. I Danmark, hvor man i 1890 halshuggede folk ude på Amager og fældede, ikke? Og så op til i dag, der er jo sket noget med lovene. Der er også vores indstilling, ikke? Man slår ikke kvinder ihjel, der foretager aborter, for eksempel. Det gjorde man også engang. Ikke? Man har brændt folk i vores egen lov. Vi har jo selv været lige så bestialske, som hvad der foregår ude i verden og andre steder i dag. Ikke? Selvfølgelig ligger det under overfladen. Altså, når vi ser for eksempel altså, folk, der får skåret halsen over, for eksempel, ikke? På et tv, det har vi i os alle sammen. Og jeg engang imellem, så tænker jeg på, om det der, om mennesket i virkeligheden er mest lykkeligt, når de får lov til at slå ihjel. Om det er, altså at det vi er måske sådan en kastreret form for menneske, der går rundt. Og for at overhovedet leve sammen, så er vi nødt til at... Men jeg ved det ikke, men det kunne være, at i virkeligheden er vi dødsensfarlige, ikke? Og så har vi lært at tæmme det, tæmme os selv. Ikke? Det er jo egentlig ret skægt, fordi at da jeg var ung og dreng, der var en forening ved siden af, hvor jeg boede, og det var en afholdsforening. Og ikke fordi jeg ville ind i en afholdsforening, men jeg var god til at skyde, da jeg var lille. Og for at få lov til at skyde til deres tombola og vinde deres præmie, var man nødt til at være medlem af afholdsforeningen. Og så meldte jeg mig ind i afholdsforeningen. Og hele processen, det var, at de viste os nogle billeder af en lille dreng, der begyndte at drikke efter en fest. Man så et billede, og nu fik gæster, der gik ud, og en lille dreng, der drikker, en pige, der hæv i ham for at sige, at han ikke skulle. Og så man videre udviklingen. Til sidst hang han ved en lygtepæl, ikke? Og der var nogle børn, der stod og græd, og det var rigtig sørgeligt. Og så tænkte jeg, det var sgu egentlig, det minder mig lidt om afholdsforening, det jeg skal lave. Og det hjalp mig altså til det her. Du kan ikke, hvis du nu lavede ansigt på den,
så ville det jo være, så ville det jo Jensen, eller hvem ligner det nu? Ikke? De skal jo ikke ligne nogen. Det skal bare være et begreb, hvor man skal kunne se, at det er en gruppe mennesker, der står. Det synes jeg. Altså, du kunne have lavet mere abstrakt, men jeg synes, at det var meget sjovt, at de står inde blandt dem her, der er inde nu til en proces. Så står de også og er en del af det. Og det minder mig om en gang, jeg så, som dreng, jeg så en ulykke over ved Amager, altså ude på Amager, hvor jeg boede. Der var kommet til skade, der lå og var frygteligt tilrædt på gaden, og så stod der en gruppe mennesker og kiggede på det. Og det er jo vidnerne. Det er, altså, du har alle de der, og det er de samme mennesker der, de står jo. De står bare og kigger på det. Ikke? Vi står jo også og kigger på forfærdelige ulykker omkring os, uden at vi kan foretage os noget. Vi kan også ligesom føle, at vi har bundne hænderne. At vi kan ikke intet gøre, for det er systemet, og systemet sidder der med ham med klodsen på hovedet. Ikke? Det er ud fra ham, altså det er ham, der afgør det. Ja, det er justitia, det er retfærdigheden, men retfærdigheden er jo en total mærkelig sag, fordi den er også forskellig. Om du, altså, det jeg blev engang dømt nede i Italien, ikke? For at have sagt, at jeg synes, krig var noget lort. Ikke? Og jeg ikke forstod, at nogen ville være soldater. Det prøvede de at give mig 8 år i spjældet for. Ikke? Det er jo også en form for retfærdighed, kan man sige. Ikke? Og der er man jo lidt forundret, når man kommer fra et land, hvor jeg kommer fra, ikke? At man kan blive dømt for det. Der kan man sige den slags ting. Ikke? Ja, han er tynget af ansvar, fordi det er jo det, der er betingelserne. Han giver os betingelserne for at leve i det samfund. Han sætter grænserne. Især når du er op imod de her ting. Det er de ting, der han skal holde væk. Ikke? Og der skal så laves et samfund, man kan holde ud at leve i. Ikke? Fordi det er jo ikke andet. Altså, i virkeligheden er det hele vores system bygger på nogle idéer. Og de kan flyttes og skubbes og gøres og sådan noget. Det kommer fuldstændig an på, også hvilken politik du har i det land. Ikke? Han er også afhængig af politik. Han bliver dirigeret et andet sted fra. Selvfølgelig har man en grundlov over det der, men det kan de sgu også lave om på. Det kommer an på, hvem der kommer til magten. Og det er jo uhyggeligt, men vi lever jo, det er også uhyggeligt, at det er uhyggeligt, vi kan også blive syge, vi kan også blive kørt over, vi kan blive alt muligt. Det er faktisk meget uhyggeligt at eksistere, hvis man kigger på det, og man tør slet ikke, jeg kan slet ikke forstå folk, der tør stå op om morgenen. Altså kunsten er vigtig, fordi det er der, vi trækker et samfund, trækker vejret i virkeligheden. Det er gennem det, altså poesien, det er det, der holder liv i vores sprog. Det er jo ikke reklamerne, det er jo kun fordummende, ikke? Den måde, de bruger ordene på. De stjæler jo fra poesien og smadrer det, og så for de kan lave nogle reklamer. Men altså i virkeligheden, de stakkels mennesker, som holder liv i vores sprog, det er dem, der får mindst for det, ikke? Og også altså det der med, at jeg står og roder rundt i noget ler, er jo vigtigt, at der er nogen, der gør det. Der skal være nogen, der holder den vej åben. Altså jeg synes, at kunstnerne de laver nogle muligheder, åbner nogle muligheder for sådan et samfund, der kan stivne. Ikke? Vi lukker så meget kaos ind, vi kan også. Så meget kaos, vi kan tillade os, som ikke er vold. Det er det, vi gør. Og det første totalitære samfund, de gør, det er jo at styre kunsten. Ikke? Altså det vil sige, at de brænder bøger, fordi kunsten har jo en enorm betydning, uden at folk egentlig tænker over det.
Og det kan du se, lige snart der er nogen, der får magten, så vil de fjerne så meget af det som muligt. Der lukker for meget frihed ind, for meget altså noget. Ikke? Altså kunsten er jo også med til at gennemskue det samfund, de lever i. Og det er jo en fordel for et frit samfund, og man kan bruge det. Men du kan ikke bruge det i et totalitært samfund, tværtom. Så deri kan du ligesom se den betydning, du spørger om. Altså det har en betydning. Men det er svært sådan at pege ned præcist. Ikke? Men jeg tror, at kunstneren, han er trøjt. Du kan se sådan et liv, som jeg har for eksempel, og mange af mine kollegaer har. Så er vi jo ligesom trådt ud. Vi har valgt at opfinde os selv. Der er jo aldrig nogen, der har spurgt mig. Jeg er jo ikke som en elektriker, de har jo ikke brug for mig. Jeg har jo altså opfundet mig selv. Og lidt forarvet, hvis folk ikke vil have mine ting. Ikke? Fuldstændig tåbelig situation, men den har vi selv valgt. Ikke? Og vi står udenfor, og betragterne er samfundet i virkeligheden. Fordi vi deltager og deltager ikke. Og det er det, der er styrken ved kunst, at du har nogen, der står lidt udenfor og kigger på det. Men så har du selvfølgelig sådan folk, der arbejder ikke på den måde. Men der siger Levi Strauss, jamen det er jo folk, der maler for at vise, at de kan, hvis de havde ellers haft noget at male. Altså sådan kan du jo også se på det. Synes, jeg har brugt tiden så godt, jeg nu kunne, og jeg har ikke panik. Altså, jeg har ikke noget panik i det der. Jeg er sgu meget rolig. Det bliver jo, det er jo nu det sidste afsnit, vi er i gang med, ikke? Eller jeg er i gang med, og det er jo også lige så interessant, ikke? Altså, på en måde, så giver det jo mig en større frihed, ikke? Fordi du ligesom, jeg tror ikke, jeg har så meget respekt mere. Jeg tror, den forsvinder med alderen. Det var ikke altså det der med autoriteterne, hvad du skal og ikke skal og sådan noget. Det gider du ikke tænke så meget på. På den måde har det givet en frihed. Også måden at arbejde på, synes jeg, har givet mig en større frihed. Jeg ved også mere bevidst, hvad det er, jeg går og laver. Ikke? Og man er vel ikke så påvirket af andre ting. Du lever mere i din egen verden. Altså i hvert fald har du gjort dine valg, ikke? Her i livet. Og du kan se dig selv, du kan se dine dumheder, du kan se, hvor du tog fejl, altså hvor grusomt du tog fejl. Hvad du egentlig gerne ville have lavet om. Det er ligesom ham der skrevet livet en brugsanvisning, ikke? Det kan man sige. Altså, hvis vi begyndte forfra, så ville det jo se anderledes ud, ikke? Så ville man have gjort det på en helt anden måde, ikke? Når jeg laver noget nu, så er der ligesom nogle ting, jeg gerne vil have prøvet af, som jeg ikke har gjort før. Så det, på den måde har det åbnet op for noget nyt for mig hele tiden. Altså, jeg er ikke sådan en, der gentager, hvad jeg har lavet. Altså, det er hele tiden prøver at se, hvor langt jeg kan gå, og hvad jeg kan gøre anderledes og sådan noget. Ikke? Og det synes jeg bliver tydeligere, når jeg bliver ældre. Altså for mit vedkommende. For andre, der er mange malere, der maler det samme og det samme, så du kan sgu ikke se forskel. Er det vemodigt at blive 80 og ældre? Nej, jeg ved sgu ikke. Det er jo bare, det er meget svært at sige. Det er ligesom, du spørger, hvordan er det at være pukkelrygget eller sort, det er jeg. det bliver du langsomt. Alderen, den kommer, men altså, pludselig er du gammel. Det tænker du ikke på, fordi du kan godt være ung, indtil du er 75 eller 78. Men pludselig så er du gammel. Det kan du ligesom mærke. Og du kan også se det på folks reaktioner i sporvognen, eller hvad du ellers tager ting. Så folk er høflige.
folk begynder at give dig hånden. Det har det jo sgu aldrig været ude for før. Så noget, altså, der er andre ting. Ikke? Det er sådan nogle tegn, du ser. Men inde i hovedet er du ikke sådan. Ja, inde i hovedet er jeg jo stadigvæk den idiot, jeg var, da jeg var lille. Det vil jeg sige. Sådan føler jeg det i hvert fald.